Hej og velkommen til Verden i Bøgebad. Jeg har her Rasmus ved min side. Ja. Velkommen til. Jamen tak, og jeg er glad for at være sammen med dig. Ja, og det, i dag så handler det om parløb. Hvad er overskriften? Det er jo fra Sjællandsfestivalen faktisk. Ja, altså parløb, det vil sige, at vi er to, der sidder og pingponger. Ja, det er det jo egentlig nok. Om et emne, ikke? Om et emne, ja. Det er det. Så det sjove ved det er jo, at vi to vi har jo været med under samtlige produktioner af Sjællandsfestivalen. Ja. Så derfor så skal vi se en del klip fra de programmer, som er blevet gennem tiden. Fra to forskellige år, så vidt jeg forstår, ikke? Jeg tror faktisk, det er tre forskellige år. Tre forskellige år, ja. Det er faktisk tre år, vi har lavet det. Ja. Men det får vi jo se. Det glæder jeg mig til. Ja. Det plejer også at være sjovt, Sjællandsfestivalen. Jamen, skal vi ikke lige starte med en lille montage af, hvordan det egentlig plejer at se ud? Jo. Ja. Så lad os prøve at springe ud i det. Mm. Hele juli måned sender TV Glad fra forskellige steder i Danmark. Så velkommen til Glad Sommer i Danmark. Jeg hedder Rasmus Nielsen. Og mit navn er Victoria Stampe. Igen i dag er vi sværventeret for Sjællandsfestivalen. Men det er jo ikke hvilken som helst festival, vel Rasmus? Nej, det er det ikke, Victoria. Fordi det er jo nemlig en festival specifik for folk med særlige behov. Så lad os komme ind og se, hvad det er for noget. Ja. Ja. Ja, det var starten i de her programmerne. Ja. Så hvordan er det at se igen? Ja, det var sjovt. For mig tænker jeg lidt, det var før corona. Altså, det var før corona, kan jeg huske. Og hvad hedder det? Ja, det var dengang, man kunne gå til festivaler og sådan noget, ikke? Jeg var lidt mere sommerlig der, ikke? End jeg er lige i dag. Mm. Det er jo lige efter, at corona har åbnet op igen her, ikke? Og det synes jeg er bare sjovt at se. Og så var det lignede nogle glade, friske festivalsdeltager, ikke? Der var nysgerrige. Det må man sige. Ja. Så. Og vi var heldige med vejret også. Ja. Jeg synes, at vi har været heldige med vejret alle gange, hvor vi har været der. Ja. Der har ikke været nogen dage, hvor sådan, det sidder og været regnvejr. Nej. Jeg tror, en gang var det lidt regnvejr, men det var under noget forproduktion til et eller andet, ikke? Ja. Det. Så. Ja. Så. Og vi har mødt mange gode gæster og sådan noget. Det må jeg sige. Men er det noget med, at vi skal se noget om et væddemål nu? Ja, der var jo faktisk, jeg tror det var sidste gang vi var der, der var der, at vi fik lavet et kapløb mellem dig og Victoria. Og det er det, som vi skal se nu som indslag. Ja. Så det synes jeg bare, vi skal se. Der er jeg husker det som om, at det var Victoria, der vandt? Eller var det dig, der vandt? Ja, det var jo nok Victoria, men jeg kan ikke. Jeg vil blive meget gammel her nu. Jeg synes, vi skal se det. Jeg kan ikke huske det. Og det er, at vi kan ind og friske vores hukommelse lidt der, ikke? Ja. Ja, lad os gøre det. Nogle gange skal man nå hurtigt frem på en festival for at nå det hele. I dag tester vi tilgængeligheden på Sjællandsfestivalen, og Victoria og Rasmus, I skal jo hen og prøve at få fat i en hotdog i dag på tid. Og Rasmus, hvem tror du egentlig, der vinder i dag? Jamen, jeg tror selvfølgelig, at mig med min store maskulinitet og rollator kommer til at vinde den her tidskonkurrence her, hvor vi skal løbe og teste tilgængeligheden for vores handicap hver især. Så du tror simpelthen, at du vinder hotdog-konkurrencen, hvem der kommer først? Det er der ikke nogen tvivl om. Det er selvfølgelig klart. Jamen nej, du har vel en anden opfattelse? Ja, jeg håber, at det er mig, der vinder. Men du har også noget hjælp i dag, og det er jo dig, Diana. Hvem tror du vinder? Det gør vi for os piger, fordi jeg er mere hurtigere end Rasmus, og vi er bare bedre. Ja, altså, det er virkelig den kampbold, der vil noget her. Ja, så får sendt dig afsted. Nu! Nu er vi oppe på sådan cirka 3 minutter. Men det her også er der kø derovre, jo. Jeg havde ikke regnet med så lang kø. Og det tager simpelthen så lang tid for folk at vælge, altså. Kan de ikke bare vælge nu at spise?
Nå, Rasmus, nu må du godt se at komme. Der er gået næsten 6 minutter. Jeg er virkelig sulten. Hundesulten. Ja. Hvad skal vi gøre for dig? Jeg skal have en kæmpe hapstok. Nu kommer Rasmus. Hans tid er 10 minutter og 13 sekunder. 16. Og så, ja. 10. Ja. Det blev så 10 minutter og 18 sekunder, Rasmus. Ja. Og du kom tilbage med en pølse. En hotdog. En hotdog. Ej, jeg vil godt. Ja. En kæmpe hotdog. Hvad skal du så med den nu? Jeg skal spise den. Godt. Så skal vi prøve at se, om vi kan forstå den rekord, der hedder 10 minutter og 18 sekunder af Victoria og Diana. Og er I parat til at tage afsted nu? Ja. Vi starter nu. Så, Diana. Det går fint, lige indtil vi kommer hen til broen. Så rammer vi ind i et hul, hvor jeg ikke kan komme op af det her hul. Vi er oppe på 3 minutter og 50 sekunder nu. 5 minutter. Så vi er oppe på 6 minutter nu. Jeg sidder fast. Sådan der. Jeg står i køen, og jeg vil gerne købe en halfstalk. Det hedder 7 minutter og 20 sekunder nu. Jeg håber, jeg vinder. Spørgsmålet er, hvornår de overhovedet kommer tilbage? En stor halfstalk. Super. Tak. Vi har jo ikke set noget til Victoria og Diana endnu. Hvor tror du, de er henne af? Jamen, de er jo et sted her på Sjællandsfestivalen, ved I. Altså, de kommer der. Ja, ja. Stop. Og det bliver til tiden 16 minutter og 16 sekunder. Så det vil sige, at vi har... Var I faldet i søvn? Nej, der var bare meget, meget, meget kø. Men hvordan var det ellers, at det kommer hen? Bortset fra, jeg var ved at falde ned i et hummel, ellers har der ikke været nogen problemer. Okay, så Diana, du har været en rigtig god chauffør for Victoria i dag. Ja, det har jeg. Jeg har løbet så hurtigt, jeg kan. Jeg er fuldstændig færdig. Okay, men den samlede stilling er, at I fik 16 minutter og 16 sekunder, men Rasmus, han fik 10 minutter og 13 sekunder. Så Rasmus, du har vundet en præmie, og den finder jeg frem her. Det er en Pepsi. Mange tak. Det var meget, meget nemt for mig. Det, jeg har næsten aldrig oplevet noget så nemt i hele mit liv, som at udkonkurrere Diana og Victoria benhårdt med min utrolig elegante løbestil som spastisk lamme. Men det er ikke det, man siger. Det handler jo ikke om at vinde, men om at være med. Ikke? Altså, vi er alle vindere. Ja. Så. Ja. Ja. Ja, der så vi jo, hvem der var den hurtigste. Ja. Rasmus. Ja. Ja. Så, er det også sådan, du husker, at det var? Ja. Mm. Ja, så jeg fik det lige genopfrisket der. Der var noget, jeg lagde mærke til der, da vi så klippet, og det var, at det var den dag, hvor det var regnvejr. Nå, ja. Der var sådan lidt mudder i det. Ja. Så det kendte jeg nu, når jeg ser det. Men Victoria røg jo også ned i det hul der. Ja, hun røg ned i et hul, eller en mudderhul af en art, ikke? Ja. Så. Men jeg synes, en god festival, det er næsten ligegyldigt, hvis det regner lidt. Mm. Så er stemningen alligevel god. Netop. Altså, det er næsten ikke en festival uden lidt mudder, hvad? Ja, det er det. Det er det. Så, ja, er der altså andet, du husker fra de festivaler der, som der har været noget sådan? Jeg kan huske en gang, nu ved jeg ikke lige helt, hvad for en klip vi skal se rigtig nu, men jeg kan huske en gang interviewet Birthe Kjær, og så kan jeg også huske, en kæmpe stor navn her, Birthe Kjær som den ene, så kan jeg også huske, der var en gang jeg interviewet Hjalmar. Og så ved jeg, at vi skal se et interview med Mick Pick. Også. Jeg kan også huske, at jeg interviewede ham, men det er ikke mig, tror jeg ikke, vi skal se den her gang. Men lige de to største interviews, jeg kan huske, det er Birthe Kjær og Hjalmar også. Mm.
Men du var faktisk inde på noget rigtigt, fordi vi skal faktisk se noget med Macbeth. Ja. Men du var faktisk inde på noget rigtigt, Rasmus, fordi at det både dig og Diana har jo interviewet Macbeth. Ja. Så jeg synes først, vi vil se dit interview med Macbeth, og så ser vi Dianas bagefter. Jamen lad os prøve det. Ja. Lad os prøve det. Så jeg står her sammen med ingen ringere end Macbeth. Hej. Hej, hej. Du er jo børnesanger, entertainer og konferencier. Er det ikke rigtigt? Jo, og meget andet. Og meget andet, ja. Du er en erfaren, garvet herre, fordi jeg kan huske, at jeg hørte dig første gang, da jeg var 4 år gammel med sangen O Abe. Og hvordan kan det være, at du bliver ved og ved og ved? Det er, fordi jeg ikke kan andet. Jeg gik ud af 9. klasse i 1979. Det var så før du var 4. Ja. Der var jeg 15, og så der havde jeg spillet meget i skolen, og så havde jeg et orkester på det tidspunkt, der hed Spermoladerne, hvor vi sang frække sange, og jeg er 14-15 år. Og så så var der nogen fra et punkband i Aarhus, der hed Lost Kids, der så mig med det her orkester. Og de stod og manglede en bassist, så spurgte de, om jeg kunne spille bas. Så sagde jeg, nej, det kan jeg ikke. Nå, vil du så ikke være bassist i Lost Kids? Spiller du stadigvæk til festivaler hvert år? Ja, det gør jeg. Ikke så mange, som jeg har gjort. Men, men her er jeg jo hvert år. Og det er siden, det ved jeg ikke engang, 25-26 år. Ja, mand, med lidt efternavn og krymmer, når man vinterbader. Macbeth! Words one for the money, two for the show. Think it red, now go, can't go, why don't you? Stand for my blue swim shoes. You can do anything they are for my blue swim shoes. Hvorfor er det, du gerne vil komme her på Sjællands Festivalen? Jamen, det er faktisk den eneste festival, hvor jeg sådan er fast konferencier hvert år. Og det er jo på grund af, at jeg snakkede med Birte Kær om det i går, fordi hun er her jo også hvert år. Og hun er jo meget glad for, at vi altid mødtes her. Og det var jo hyggeligt, og det var utroligt, at vi blev ved. Men det har jo noget at gøre med, at man ved, at der skal være et fast holdepunkt for nogle af de handicappede. Jeg kan huske, for mange år siden, der mødte jeg en lille fyr, som hed Daniel. Og vi snakkede sammen og sådan noget. Og så 3 år efter, så kom han igen, så var han jo så høj her eller sådan noget. Og så kunne jeg ikke lige kende ham. Og det blev han meget, meget ked af. Og sagde, hvorfor kan du ikke kende mig? Det er jo mig, Daniel, som vi snakkede der sammen for 3 år siden. Ja. Og så tænkte jeg, okay, det betyder noget rigtig meget for nogle mennesker, at der er ligesom den samme person, og man kan kende. Og nu kender jeg jo ufatteligt, jeg kender næsten alle 3.000, der er her i dag. Er der noget specielt for dig ved Sjællands Festivalen, som du ikke oplever på andre festivaler? Jeg får utrolig mange kram. Det oplever jeg ikke så meget på andre festivaler, og det er nok meget hyggeligt. Og så jamen, den stemning, der er omkring, folk er glade og synger med og danser og giver den gas, det gør de også på andre festivaler, men her virker det bare mere livsbekræftende end mange andre steder, synes jeg. Andre steder er de bare fulde, jo. Ja, ja. Hvad tænker du om, at handicappet ikke er særlig synlige andre steder? Det er de nogle steder. Nu bor jeg lidt uden for Aarhus, i noget, der hedder Viby, i et kvarter, hvor jeg bor nede ved søen. Og så når jeg cykler op i det område, så er der mange beskyttede boliger og sådan noget. Så jeg møder faktisk rigtig mange handicappede hver dag. Øh, og,
Og det synes jeg godt. Altså, der er jo nogle steder, hvor mennesker aldrig rigtig møder handicappede og får et underligt forkvaklet forhold til dem. Men jeg synes, det er rart, at vi har forskellighed, og så at der er så meget kærlighed fra nogen handicappede, vil jeg sige. Man møder i hvert fald nogle mennesker, som går lige til en uden at have noget filter, og det er jo meget normalt, eller meget normalt for os normale, hvad man siger, at vi har det der filter. Så vi går ikke bare hen til en og siger, du ser dejlig ud, skal vi ikke være kærester eller et eller andet. Det, altså, det oplever jeg jo her. Jeg har tre i forvejen, men du må gerne være min fjerde. Jeg har oplevet nogle mænd, der har tre kærester, uden at være handicappet. Jo, det har jeg også. Men så er det hemmeligt. Ja. Her er det ikke hemmeligt. Tusind tak skal I have. Ja, vi har jo så lov at komme og spille noget rock. Det var hårdt. Tror du, mine børn også kommer til at høre dine sange? Det håber jeg for dine børn. Men ja, altså, det ved jeg ikke. Fordi der er jo sket meget siden Åge og Abe. Det er jo snart 25 år siden, ikke? Vi udgav den. Jeg har i hvert fald rigtig mange CD'er med rigtig mange af dine gode sange derhjemme. Mm. Så tusind tak for et rigtig dejligt, også meget personligt interview med Pick. Det er jeg rigtig glad for. Og det var en fornøjelse at møde dig. Lige måde. Ja. Jamen det var jo så dit første interview med Pick. Ja. Ja. Ja, hvis jeg skal sige, hvad jeg synes om det, sådan også i dag, altså sådan siger det, så er det sjovt at stå og interviewe en, der har lavet børnemusik, for noget af det allerførste børnemusik, man nogensinde har hørt, det kan jeg huske, det var jo Abe og sådan noget, det var de der tidlige 90'er, hvor jeg var helt lille barn. Det er sjovt at stå og være helt voksen der, og så stå og interviewe ham, næsten 30 år efter, men samtidig, Så synes jeg personligt også, at han virkede som om, at gnisten var røget lidt ud med alderen, eller hvad man skal sige. Men han havde den stadigvæk, men han tog det ikke så passioneret alvorligt mere, som han gjorde dengang. Det synes jeg lidt, jeg får ud af det, når jeg ser det interview der. Jeg synes også, det er sådan, at jeg har sagt omkring det der med spermuladerne og sådan noget. Så er sådan, at det var dengang med dem, ikke? Ja. Ja, og sådan noget. Men jeg synes også, når man ser interviewet med dig og ham, så er det som om, at han lever lidt op, at det er hans... Det er de gamle dage, vi kommer til at snakke om, og, men stadigvæk aktiv med at hygge, med at være konfronteret og så videre. Ikke? Jamen, det er det. Og han virkede meget ærlig og sådan noget der i interviewet også, det synes jeg også. Men han virkede lidt som en, der sagde, at det var dengang og sådan noget, men han virkede utrolig glad for at være konferencier stadigvæk til Sjællandsfestivalen. Men der er jo rigtig mange, der stadigvæk er fans af ham, og virkelig rigtig gerne vil møde McPick, og hvor det er, at det er deres barndom, der er ligesom, hvor hans, også som han selv siger om ham, det er Daniel, det er der. Og en af dem, det er jo faktisk vores senere medværter i Sjællandsfestivalen, og det er jo Diana. Og hun blev rigtig misundelig over, at du havde mødt ham. Så vi måtte jo ligesom arrangere, at hun fik lov til at interviewe ham på Sjællandsfestivalen. Ja. Så jeg synes, vi skal se det næste indslag, hvor det er, at hun har fået lov til at interviewe McPick. Jamen, lad os også prøve at se det. Ja, det glæder jeg mig til. Ja. Jamen, jeg har fået så heldig, at jeg har fået McPick her på interview. Jamen, hej. Hej. Ja, vi kan jo ikke kalde det et studie. Vi står jo udenfor. Men det er dejligt vejr, så det er jo rart. Altså, hvordan planlægger du med, at du skal stå op på scenen og fortælle alle de numre og navne og sådan noget? Altså, jeg behøver jo ikke at sige så meget om de bands. Folk kender jo
Scarlet Pleasure og Hugo Helmi. Så, så min opgave er egentlig bare, at der er en god stemning ude på pladsen, og folk får grinet lidt en gang imellem, og ja, så bare være der. Jamen, hvor mange år har du også været her på Sjællandsfestivalen og stået på stenen? Ja, det prøvede jeg at finde ud af i morges, fordi min kæreste hun spurgte, hvor mange år har du egentlig været med til Sjællandsfestivalen? Og så kan jeg huske, at jeg spillede med Mick Pick Party Band for 35 år siden, tror jeg, hen i hallen. Det var vist en af de første Sjællandsfestivaler. Og så har jeg vel været konferencier i 26 år, tror jeg. Ja. Og jeg har jo hørt mange af dine sange. Hvad for en sang kan du bedst lide for din egen sange og din egen musik? Det er ret svært at svare på, vil jeg sige. Jamen, mit yndlingssang, det er jo Hammer Harper Susu, som jeg hørte i dag. Det, jeg blev glad at høre om det. Altså, jeg synes, det var rigtig godt. Ja. Nå, men det var jo så Dianas stjernestund, at få lov til at møde Mick Beck. Ja. Ja. Den var jo sådan lidt noget andet tøj, end dengang, da du interviewede ham. Ja. Hvad synes du om det, det tøjvalg? Det var festligt. Ja. Det var det, men han virker også som en meget energisk mand. Men man kunne virkelig se på Diana, at hun også var glad for at møde ham. Ja. Meget, meget glad. Mm. Ja, jeg var også glad for at møde i mit interview meget, og jeg var fan af ham, dengang jeg var lille. Mm. Men hun var rigtig meget fan. Ja, man kunne sige, at det var sådan en starstruck. Ja. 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 Så her til sidst, så er der jo faktisk også et klip, hvis du ser, med nogen, som jeg ved, du bliver meget starstruck af at interviewe. Og det var Det Glade Sømand. Ja. Jeppe Vig. Så, ja. Og det er... Og det er det, som jeg synes, vi skal slutte af med i dag. Ja. Klip. Ja. Mm. Det skal lige siges, at der har været to forsanger i det band. Mm. En forsanger i rigtig mange år. Mm. Men så fik han et andet godt job, så han ikke kunne være forsanger mere. Mm. Og så kom tidligere børnevært Jeppe Vig Find ind og var forsanger. Og er det vist også lidt endnu, så vidt jeg husker. Men det er ikke noget med børne-TV at gøre, jo. Det er jo... Nej, men du har bare været vild med Jeppe Vig. Også bandet, De Glade Sødmænd, og også den tidligere forsanger. Og det er jo også fantastiske sange, de synger, ikke? Altså, så... Jeppe Vig gør det også rigtig godt, synes jeg. Så... Det synes jeg. Men skal vi så ikke bare se det klip? Jo, og blive festligt inspireret af... Er nogle gode sange. Det synes jeg. Ja. Og nogle af dem kan jo godt misforstås en lille smule. Ja. At der er nogle sjove metaforer der. Det er sådan nogle gamle sømandssange, som vi har taget op, ikke? Ja. Så lad os se det. Ja. 1 og 2! 1, 2, 3! For jeg er en træt gammel dreng. Jeg er ikke set ting. Så jeg kom i land med kontanter. Og jeg ser vilde hønsker rundt. Og min hoved gør så ondt. Jeg vil på af muser eller bander. Jeg plejer min tørst. Min gode gamle tørst. Men jeg har skabt vandet på det plante. Jeg brugte alt mit søn. Så med damer der var gøn. Men i aften er jeg ude at gå af landet. For jeg er en træt gammel dreng. Jeg er ikke set mig selv. Så jeg kom i land med kontanter. Og jeg ser hvide hønsker rundt. Og min hoved gør så ondt. Det jeg på af muser elefanter. Jeg har simpelthen fået den kæmpe store fornøjelse at stå her med forsangeren fra Sømændene, Jeppe Vig Find. Og hej Jeppe. Hej min ven, goddag. Hej. Det er jo sådan, at du faktisk er et rigtig kendt ansigt for mig. Fordi tilbage i starten af 2000, der var jeg omkring 12-13 år gammel. Og der så jeg dig i Lille Nørd. Åh, hvor hyggeligt. Det glæder mig jo. Og nu står du her. Og nu står jeg her. Og hvordan er du kommet hertil? Jamen, vi har sådan en dejlig bus, vi kører rundt i. Det er så fornemt i det her orkester, man bliver samlet op i sådan en turbus. Så åbner vi en lille dåseøl, og så kører vi derhen, hvor vi nu skal hen og spille og glæde en masse mennesker. Så jeg er kørende i bus i dag, ikke sejlende. Men hvor er mine sko? De gode gamle sko. De er opsat i øl og cigaretter. Siger hælden var der nul, og i solen var der hul.
og jeg ser hvide høns gå rundt, og nogen gør så ondt. Og hvor lang tid har du spillet i Sømænd? Jamen, jeg kom jo med sidste år. Sidste år var ligesom min jomfru-rejse, kan man sige. Den gamle kaptajn, han skulle over arbejde i USA, og så spurgte de, om jeg ikke kunne tænke mig at være med. I første omgang bare på én sæson, men så synes vi, det var så hyggeligt. Så vi tænkte, vi tager i hvert fald også 2018 med, og nok også 2019. Hvad tænker du om at spille på sådan en festival som den her? Helt uden at lyve. Så vil jeg sige, at jeg har glædet mig utrolig meget til i dag. For det var noget af det første, de sagde. De sagde, jamen der kommer en masse store jobs. Langelandsfestival, 15.000 mennesker. Men så er der også et særligt job, vi plejer at spille på, og det er Sjællandsfestival. Og der er altså ufattelig mange glade mennesker samlet på et sted. Du kan ikke finde en eneste, der er muggen eller knotten. Og det er det, jeg skal ud og have bevist i dag. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at møde publikummet her i dag. Jeg er kæmpe stor fan af Sømændene, må jeg sige, og jeg glæder mig til at se jer live flere gange inden 2019. Jeg vil sige tusind tak, fordi du vil lade dig interviewe Jeppe Vig Find, og du er en meget, meget flot og charmerende sømand i det afsnit. Åh, hvor er du sød, og tusind tak, fordi I er så gode her på TV Glade. Jeg glæder mig til at se det i fjerneren. Ha' en god sommer alle sammen. Ja, men det var jo dit interview med Jeppe, ja. og musik. Fra scenen der, ikke? Ja. Så. Jo. Jamen, det var godt. Det var jo også rart at møde ham. Ja. Det var sjovt, man har set ham der i Lille Nørd. Mm. Der havde han jo i øvrigt også en rigtig god kvindelig medvært. Hun hed vist nok Marie på det tidspunkt. I starten af nullerne der, ikke? Men nu stod han der i Sømmerstøj. Ja, ja. Men så sige, i interviewet, som vi så, det snakkede han jo så også, altså omkring det der med, jamen, knap øl op, og knap en bare op, synger de også i nogle af deres sange, ikke? Ja. Det er jo, det er sådan, ja. Ja, ja, det er nogle dejlige livsbekræftende sange også. Det er nogle, altså, man kan ikke det der med at komme i sådan en ro stemme, når man hører en af deres sange, men. Nej. Det er, nej. Så. Men Rasmus, det var jo faktisk vores sidste indslag for i dag, det her. Ja. Og husk, I kan altid se den her udsendelse og andre udsendelser på tvglad.dk og på Facebook. Og følg vores Instagram og YouTube-kanal og alt det, I har lyst til. Vi ses. Hej.